Yes. God eftermiddag, god aften. Maden er færdig om 5 minutter. Jeg skal uploade det der farming simulator video. Jeg skal lige have kompensuskortet ind. Det tager så en time at oplade. Så kan jeg fortsætte cirka en time og 100 minutter. Time og 40 minutter. Det gør jeg nok, og så har jeg noget video til noget dansk. Men der kommer så lidt over 2.600 kroner YouTube-penge, så det er jo så super godt, jo. Ja. Men altså, de penge forsvinder bare der. Fordi jeg skal bruge, for eksempel, jeg skal bruge måske 600 kroner til min gamle mor til benzin og mad, og så når jeg skylder penge på mad, så skal jeg donere nogle penge til benzin. Måske skal en tank fuld benzin hver måned. Det koster så hurtigt 700 kroner at tanke sin bil op, jo. Ja. Så kan du nemt få 700 kroner til benzin hver måned. Det er jo så 400 kroner, når jeg får pension, og så 400, når jeg får YouTube-penge, og så. Og så en pakke chokolade og en kaffe oveni, og sådan noget, så det er altså hurtigt 1000 kroner. Selvom det ikke er så mange penge, jo. Og så kan jeg give flere tusind væk, når jeg ikke har penge, jo. Så den der varmesæk kommer aldrig der. Nej, sådan en pakke kaffe koster så 62 kroner, sådan. Nu var der så 2 for 95, så købt, skulle have haft en mere, men så var der så 2 for 95. Så sådan en pakke kaffe og en et chokolade, det var så hurtigt over 100 kroner også. Det koster så 69. Altså det var hurtigt 1.500 kroner. Mit mad er så set færdig. Så skal jeg bruge 1000, men 900 eller 1000 kroner til sådan en ekstern harddisk. Så jeg må bruge nogle af de der YouTube-penge, må jeg så bruge til at købe noget af det ene, jeg skal bruge i juli. For eksempel købe noget toiletpapir, køkkenrulle, opvaskemiddel og hårshampoo, sådan nogle ting, jeg bruger i løbet af juli. Og så fylde noget rugbrød, købe noget rugbrød til min fryser og sådan noget. Køb en pakke ost og sådan nogle ting, der er lidt dyr. Så kunne godt være godt, hvis jeg i løbet af juli der kunne stoppe med at bruge helt på min kassekredit. Så det må jeg lige prøve til juli. Men altså, jeg har ikke brugt penge på min kassekredit nummer 1, så den falder altså lidt. Så selvom jeg trækker den der kassekredit helt i bunden, så vil der være, vil det falde lidt, men det er ikke særlig meget, det har kun faldet 50-60 kroner eller sådan. Men altså, det er jo så også mange penge, hvis mit afdrag falder 50-60 kroner hver måned, så det er jo så 500 kroner på 10 måneder eller sådan. Men altså, det er for lang tid, der må så ske noget snart, fordi jeg er snart 60. Jeg har ikke tid til at rende rundt flere år sådan her, fordi mit liv er snart gået, jo. Jeg er 67, og så løber jeg 4 år, så er jeg 60. Jeg skal flytte og genhuse og sådan noget. Så jeg ved ikke, hvad der sker de næste par år. Der er også inflation og sådan noget. Der er høj inflation, og der er også krig i Ukraine. Nu er der tørke også. Nu er der så tørke i Danmark også. Så men det der er noget med næste måned, må få de der YouTube-penge. Få fat i de der YouTube-penge om 14 dage, lidt over 14 dage. Og så få købt så sådan en der. Nej, jeg kunne så købe Farming Simulator 22, når vi så er så glade for det der farming, så synes jeg, jeg skulle købe den. Kan købe den der Farming Simulator 22 på Steam. Det koster sikkert 200-300 kroner mindst, jo. Får den købt, så eller nu må lige se, at jeg skulle gøre det. Det er ikke sikkert, at den kan køre på min computer, så. Så. Men nu er min mad er sådan set der er færdig. Så om det er sådan set noget med at komme igennem de næste 14 dage. Og så få købt, så må jeg bare synes, jeg skulle købe den her med det samme. Fordi så skal jeg ikke købe en med det samme. Fordi så skal jeg altså ikke til at bruge min shopkredit på det. Jeg har ikke, der er kommet et afdrag ind mere. Så jeg brugte jo sidste måned brugte jeg, så jeg kan ikke huske om det, må jeg blander det sammen, tror jeg. Det kan også godt være, at det er det her måned, jeg har brugt det.
Nej, jeg tror, det var sidste måned, jeg brugte 600 kroner til 1000. Og så er der kommet et nyt afdrag ind her. Sidst her på ikke så mange dage siden. Jeg tror, det er sådan. Så jeg tror stadig, der står 1500, jeg kan ikke huske det. Det er også lige meget mange penge, der står, fordi man ikke bruger pengene. Den der subkredit, det er forbudt at bruge den. Nu er der mad. Så det er noget med at komme igennem de næste 14 dage, og så få min YouTube-penge og få min førtidspension, og så betale regningerne igen, og så må jeg starte forfra igen i juli. Så nu vil jeg spise.